Det er for mig, så er det sådan hej. Jo, det, det. Okay, jeg skal også have skål. Fuck den der. Hvis det ikke når for kastet, så dør den. Mig med. Kommer det finere? Nej, du dør. Nej, jeg vil ligge dø. Mit ansigt, det bliver kun en massakre. Kom herhen, så du kan se, hvad der sker. Jeg har ikke sat, men du skal meget tættere på for, hvad? Så du låder på. Ja, giv mig lukker. Det er vand. Det er bare vand. En bombe med vand i. Det er ikke så meget. Kast den. Ryst og kast. Der skal mere vand i. Kom nu bare. Nej, det skal bare lige op. Og så kast den. Hvor helvede skulle det virker ikke, det der.